Så lige batteriet ud af en. Det er jo nok, jeg tror, der er løs forbindelse på mit batteri. Jeg var faktisk nærmest gået se min computer, crashet, låst. Den er 7:30. Så, men vi kan da godt lave hænder streget ud. Vi kan godt lave aftensmad. Det er så varmt og lummert. Computer er varm i form, man kan ikke køle ned, jo. Så den er brændende varm, simpelthen. Så den var på 30 grader nu på vej ned. Så nu laver så bare det der ris. Det er ikke noget, der på den der åndssvagt pasta stod der helt over herinde. Det er jo helt åndssvagt, den har stået helt over her. Så det er jo helt åndssvagt. Købt 7 af dem på et tidspunkt. Nu smider dem alle sammen ud, bliver for gamle, så må jeg købe 2 af gangen og så. Så lad os lune den. Eller bare sådan at hælde den op. Jeg tror ikke fejler noget, men jeg tror lige at tør det der ikke rundt i kanten her op. Stå her lidt over herinde. Jeg tror ikke den fejler noget der. Og så vælter den selvfølgelig, gør den det. Vælter ud over bordet. Selvfølgelig gør den det. Så nu kom der for meget om, så lad os bare spise den. Den der. Så ud, men de kan ikke komme ud lige med. Så nu er jeg låg på igen. Spiser vi bare det hele, det sådan noget. Jeg kan også lige gemme flasken på en sous-vide. Sådan noget pasta og sådan noget tomatsovs, tomatpastasovs. Og så koger vi lige masseris. Skal vi lige tørre det op her. Nu har vi karris. Karris med tomatpasta, tomatpastasovs. Det er det, vi gør. Ris, salt. Den er tom, timian her. Er der mere timian, der har vi her. Den er også ved at være tom. Så er der meget ris i hvert fald. Så går suppen seng. Du lige oplukke den her, skrive noget, og så tænde den, så computer køler lidt ned med.
noget på Danmarks Radio, men det må så droppe. Det kan sidde den der på ting. Crash Home. Mange noget vanje. Salty. Curry. Og løber. Og 25 minutter også. Så det er jo helt åndssvagt. Den er stået her lidt over.